rundvisning på DH på guitarlinjen. Hej, det er så her i øveboksen, jeg sidder og øver. Jeg valgte nok DH i sin tid, fordi at jeg havde ikke arbejdet så meget med musik udover på hobbyplan de seneste par år, og tænkte, at DH var en god måde ligesom at få mig i gang med at spille i bands og også pusse mine egne evner af og bare generelt blive bedre til et instrument og ja, kunne arbejde videre med musikken på et højere plan senere. Den Rytmiske Højskole tilbyder en halv times guitarundervisning hver anden uge, hvor du får din egen personlige guitarlærer, som kan lære dig alt, hvad du har lyst til. Det kan være alt fra skalaer til akkorder, til pedallyde, til hvilken guitar du skal købe, hvis du overvejer at købe en ny guitar. Udover det er der selvfølgelig også den ugenlige guitar workshop, hvor alle guitaristerne mødes og nørder igennem om pedaler og guitarer og ja, igen lyde og også skalaer. Og så udover det, så er der også rigtig mange guitarister heroppe altid, så der er altid en rigtig god mulighed for at lære andre. Udover din soloundervisning og guitar workshop, er der også rig mulighed for at indspille heroppe, hvis du har et fritidsbandorkester heroppe. Der er en lydteknikerlinje, så der er altid masser af mennesker, som er friske på at hjælpe dig med at få indspillet din musik. Derudover så er der også de fastlagte ugenlige øver med dit samspilshold, som du skal på turné med i slutningen af året.